Du må ikke sove. Sluk lyset. Så kan vi tale sammen i mørket. Nej. Jeg kan ikke sove. Men jeg tør ikke sige mere. Hvorfor? Så bliver alting for alvor kaos. Hvorfor? Forestil dig, at vi mødes om et år. Til en eller anden ligegyldig fest. Og en af os kommer over til den anden. Og vi har begge to ondt i maven. Og har mest af alt lyst til at brække os ud over det hele. Forsvinde. Men vi smiler. Vi krammer hinanden, og det føles forkert. Jeg spørger dig, hvordan det går. Og du smiler stadig, og du fortæller mig, at du har det godt. Men du må selvfølgelig ikke have det alt for godt. For tænk, hvis jeg har det rigtig skidt, så du fortæller mig om problemerne med din familie og arbejdet. Jeg nikker, smiler. Håber, at du snart går din vej, for det her, det gør alt for ondt. Du har det på samme måde. Der er intet, der giver mening mere. At det vi er væk. Intimiteten. Alle timerne sammen. Væk. Det gør forpulet ondt. Hold om mig. Men vi står bare der i hver vores ende af lokalet og venter på et tegn fra den anden. Noget, der kan bringe os sammen. Så vi et kort øjeblik kan glemme det, vi begge har mistet. Det var jo sikkert ikke noget. Det er det jo nu. Men du får ikke mig til at tage beslutningen. Kan vi ikke bare lade, som om det ikke var noget? Måske skal vi bare sove. Så når vi vågner i morgen, så er alt væk. Hvis bare det var så nemt. Men det værste ved det hele er, at vi glemmer det. I løbet af et par år er smerten væk. Glæden er væk. Alt hvad vi havde er væk. Der er ikke noget problem længere. Intet savn. I starten rumsterer vi hinandens nervebaner, river og flår. Men ganske langsomt opløses vi, og smerten forsvinder. Billedet af dig svinder. Og vi er væk. En anekdote, en lille strofe, som vi kan bruge til at fortælle om os selv. Men intet andet.